Kiki. Skat! Klokken er 3 om eftermiddagen. Jeg rykker ikke. Kommer du op nu? Hvad siger du, Pikachu? Pika? Nej. Nej. Skat? Du langt væk, kommer du tilbage. Åh, skat, jeg glæder mig sådan til vores bryllup i morgen. Du kan godt huske, hvad tidspunkt det er, ikke? Shit. Hey, dreng, må jeg hænge ud med jer? Hun sagde, må jeg hænge med jer? Please, please. Her er det, skat. Ja, hvad er det? Skal jeg seriøst, hvad er det galt? Okay, det var måske lige selvglad nok, det der. Smil nu! Åh, kvinder, jeg er fucking svår, jeg smør! Skal jeg ikke finde ud af at stave til kærlighed? Kan du ikke finde ud af at stave til kærlighed? K-A-R-L-I-G-H-E-D. Det er som at stave kærlighed. Hvis du i tvivl... Jorden, den drager sit sidste suk. Der har flot figur. Hvad er dit fucking idiot, du skal bare smide? Er det ikke tid, den her skat? Klokken slår. Åh, jeg er så glad for, du vil gå tur med mig, skat. Ja. Hvor er du, min bitte skuetel? Parkeringspladsen, den er stadig tom. Spiller du nu det spil igen? Ups, nej. Christian, din idiot. Læg så den mobil. Åh, du sagde med modig, hva'? Det var alt. Det var alt for i dag, drenge og piger. Jeg håber virkelig, I nød den her video. Hvis I gjorde, så husk endelig at tjekke beskrivelsen ud, outroen og i'et op i hjørnet. Husk også at tjekke min kærestes kanal ud. Hun kan findes lige her. Lad os prøve at hjælpe hende op på 500 subscribers. Surprise, møgunger! Jeg håber, jeg sagde dem, at jeg huskede at lave lektier. Drømme, du skulle da ikke give dig sådan en skid for. Nå, så man kalder mig en løgner.